Gennem de sidste halvanden måned har vi her i Har du lige 3 minutter kigget på profetier fra Daniels bog, åbenbaringsbogen, og vi har fundet frem til, hvem dyrets mærke er. Vi vil lade profetierne hvile en lille periode, men kommer tilbage til dem snart igen. Vi prøver at kigge på en anden vigtig spørgsmål, og det er faktisk det første spørgsmål, der bliver stillet i Bibelen, som omhandler lige præcis det her tema. Prøv at gå med mig til 1. Mosebog kapitel 22, og der kan vi læse i vers 7. Her er det faktisk en meget, synes mange, makaber historie, da en af de store mænd i det gamle testament, Abraham, er Gud blevet bedt om at ofre sin søn. Der er mange, der ikke rigtig forstår det her. Det skal vi ikke gå så meget ind på lige nu, men det er et spørgsmål, som bliver stillet her. Det er faktisk sådan, at nogle gange, når man kigger på ting, som er i Bibelen, så for at studere Bibelen, så kan det være spændende at vide, hvornår bliver et ord nævnt første gang i Bibelen, fordi det kan have betydning for resten af de steder, som den bliver brugt. Og her er det, at de er på vej, Abraham og hans søn Isak. Og så er det, at Isak stiller spørgsmål til sin far. Der står der i vers 7. Isak sagde til sin far, Abraham, far, Abraham svarede, ja, min dreng. Isak sagde, vi har ilden og brændet, men hvor er offerlammet? Se, det her lammet, offerlammet, det er faktisk det første sted, som det bliver nævnt i Bibelen. Det første sted med lammet. Og svaret på det findes faktisk, og det er rigtig spændende, findes faktisk det første sted, som lammet bliver nævnt i det nye testamente. Og det finder vi i Johannes evangeliet, det første kapitel, og i vers 29. Og her er det så, at Johannes døberen, han døber ved Jordanfloden. Og så står der i vers 29. Næste dag, så han Jesus komme hen imod sig og sagde, se, der er Guds lam, som bærer verdens synd. Vi fik altså spørgsmål stillet i det gamle testamente, hvor er offerlammet? Og svaret kommer som det første sted i det nye testamente, som Johannes siger, se der er Guds lam, som bærer verdens synd. Og det synes jeg er helt fantastisk, at Gud han har interesse i dig og mig, fordi vi er syndere. Bibelen siger, at vi er syndere. Vi har syndet mod ham, mod hans bud. Men Jesus, han greb ind. Gud sendte sin egen søn, som ville bære vores søn, som ville bære din søn og min søn. Og vi får mulighed for at tage imod det her. Ønsker du at tage imod Jesus som din ven i dag, så vil han bære din søn.